Opa! Hej. Hvorfor er du DJ? Det er så bro. Hvorfor er du DJ? Det tror jeg er, fordi min onkel har været det. Din onkel? Det er også ham, der har lært mig det. Åh, sindssygt. Ja. Så ligger ind i blodet, jo. Ja, han sådan begyndte at tage mig med på jobs, da jeg var sådan der 14 år. Han spillede det der A-bar og sådan noget. Du ved, man skal jo starte et sted, ikke? Ja, A-bar det stillede, man. Så får han mange jobs, jo. Det gjorde han i hvert fald. Der ikke andre, der gider at spille der, jo. Det var i hvert fald, det var i hvert fald stilen dengang. Hej, hej. Hej, hej. Har du også spillet på A-bar? Ja, ja. Det er fordi hans onkel, ikke? Det var ham, der lærte ham at DJ. Så sagde han startede på A-bar og sagde, det er klart jo, for der er ikke, så får han mange penge. Så gammel var du da ikke? Nej, jeg var 14 år. 14? Er det ikke sindssygt? Nå, men og så begyndte han at tage mig med på de der ting. Han havde også sit eget mobildiskotek. Og så, så begyndte han bare at booke mig rundt til de der ting, da jeg ligesom begyndte at fatte noget af det. Ja, okay. Og så lærte jeg det den vej. Og så faktisk Svend Holberg hævde mig ind som resident i kælderen på Rus som 17-årig. Som 17 år. Men er du, hvor er du egentlig fra? Jeg har altid troet, du var fra Jylland eller sådan noget. Men jeg ved ikke hvorfor, bro. Det er fordi, jeg har aldrig suget for dig dengang. Nej. Jeg troede, du var fra Odense, Jylland eller eller andet. Jeg er fra Nordsjælland. Jeg er fra Holte. Fra Holte? Ja. Nå, okay, derfra. Vokset og vågnet. Så Svend Holberg, det der pølsemærke. Pølsefar. Han har bare lagt dig ind i filmen. Mr. Rust, yes. Da han måtte, så... Han er også selv DJ'en, ikke? Jo. Eller, Svend Francisco. Francisco. Har du dumt navn? Mr. International. Han er for grineren. Men var der også, der blev booket Svend? Var der også dig? Alle. Svend, han er bare det godt part at booke. Okay, Svendo. Vi lægger ham i tredje afsnit, føler jeg. Kun ham. Episode 3, kun med Svend. Ej, han er en legende. Ej, sindssygt, mand. Så Svend, han er bare the plug, som man siger. Stikkontakt. Han er i hvert fald god til at skabe ny masse. Sindssygt. Så han er en af de bedste promoter, eller hvad? Jeg synes faktisk, han er rigtig god. Ja, og det var ikke et... Ej, slap af. Jeg synes faktisk... Ikke noget helt. Nej. Tværtimod. Hvem tænker du, hvad er den dårligste promoter i spillet? Den dårligste? Ja. Shit, det ved jeg ikke. Altså, man kan jo ikke engang sige Billy Boos, for der er altid fyldt jo. Ja, men det er kraftigt. Ja. Det ved jeg sgu ikke. Billy Boos, men det er sindssygt. Du kan booste den ud for 30 kroner eller sådan noget. Kan man det? Ja, det er rigtigt. Det er i hvert fald billigt, der har været rygt om, ikke? Jeg ved det sgu ikke. Jeg ved det sgu ikke rigtigt. Det har fået den hedder Billy Boos. Billy Boos. De har bare lagt snigeren på Billy, ikke? Jo. Så man forstår konceptet lidt bedre. Det er rigtigt, bro. Mm. Hvad laver du ellers, når du ikke DJ'er? Jamen, jeg producerer musik sammen med min partner, Nicky. Det er rigtigt, mand. Du har lavet sådan nogle, ligesom DJ Khaled-agtig shit, ikke? Hvor du producerer det, så lægger du nogle rapper ovenpå, ikke? Det kan man godt sige, jo. Eller vi producerer det sammen. Ja. Og har lige fået... hvad kan man sige, sådan signet hele vores sådan, næste udgivelser. To singler og en EP. Hvad er I signet til? Ja, det må jeg ikke sige nu, men det kommer ud i næste uge. Det er lovligt, okay. Det kan vi godt tåle. Okay. Men det er i hvert fald... Så er du flyvende jo. Hvad fanden var jeg til at sige til dig? Hvad er det bedste gig, du har spillet? Det bedste gig, jeg har spillet? Du må gerne sætte dig sådan der. Undskyld, bro. Med benene og slapper af, sådan der. Ja, sådan der. Okay. Så du slapper mere af? Det bedste gig. I vinter spillede jeg i England på tape. Det var fucking sindssygt. Åh, du spillede i England? Ja. Hvordan fik du det der gig? Jeg har en kammerat, der bor derovre og er med til at stå for et sted. Og han synes, jeg er super god og sådan noget. Og spurgte, om jeg ikke ville lave et mixtape. Mm-hmm. Så jeg sagde, jo, fint nok. Så mixede vi det lidt sammen. Og så sendte han det, og så gik der 2 uger, så skrev han bare, altså, kan du komme til England i næste uge? Og så var det ligesom det. Okay, så ja, okay. Altså det er det største gig, ikke? Jo. Hvad er det fedeste gig, du har haft? Det fedeste gig? Eller ligesom det fedeste kompliment, du har fået. Det var ligesom, nej, han spillede jo i, jeg tror det var Odense, så ham, den NBA-spiller, han sagde til ham, du er fuldt på, brother, og sådan noget, ikke? Altså, hvad tænker du? Hvad er det fedeste gig, eller fedeste kompliment? Jeg tror, det var, jeg spillede faktisk til noget sommerarrangement i Nordsjælland, et sted, hvor... altså folk, der kender DJ-legender i Danmark, hvor Philip Lundsgaard, som har stået for alle mulige, altså
ting, sådan hele DJ-movementen, da det startede sådan i Danmark. Okay. Han sådan kom personligt op til mig og gav mig sådan rigtig meget ros. Mm. Og det var ikke engang, fordi det var et eller andet, du ved, kæmpe fest. Det var hygge, men han synes bare, at det var sindssygt godt. Det synes jeg personligt var rigtig fedt. Jamen, jeg for han er en legende. Hvilken dag var det, jeg kom ind på hvad hedder det, på Sunday, hvor du spillede? En torsdag. En eller anden helt, nærmest i torsdag, fordi det var folk for unge. Jeg kom fredag, okay? Du var med ham der fra Adidas. Jeg kom fra is lørdag, okay? Lørdag, ja. Den der lørdag, jeg kom på Sunday, ja. Med ham der fra Adidas. Med ham der Jimmy fra Adidas, ja. Det er rigtigt. Åh, det var den aften. Der lagde jeg også mærke til, der blev jeg meget overrasket jo, fordi at, du ved, jeg har jo ikke set dig spille så mange gange igen på det tidspunkt. Mm. Og så blev jeg bare sådan der, hvorfor ikke booke ham lidt mere til nogle af de der fester? Fordi du ramte lige præcis den der smag, jeg godt kunne lide. Du var dygtig teknisk, du spillede den op til dansegulvet, men uden at det skulle være sådan noget med, at det skulle være lige alt for mainstream og sådan. Så ramte du blandet det lidt fedt sammen, ikke? Man kunne stadig godt spille mainstream. Og så spille nogle sange, som folk ikke er træt af. Mm, kan du følge mig? Du kan jo bare vælge måske nogle gamle sange. Bare for at holde gulvet lidt kørende. Det er det. Hvad synes du, der mangler det danske byliv, sådan du lige for tiden? Mm. Der mangler i hvert fald nogle flere serbiske damer, kan jeg godt sige dig. Ah, for fanden, mand. Er det rigtigt? De der bund stilet, bro. Åh, hvordan er det muligt at knække min drink? Shit. Brother, hvorhen, Nicolas? Kan vi få en klud? Ej, nu går ind og køber cola i en halv time, eller hvad? Fang, dårlig praktikant, man. Er du sindssygt, man kan ikke købe cola i en halv time, man. Der ligger en kiosk lige her. Lige der. Hvor ligger Faxe? Altså, jeg har noget Faxe. Også ikke noget Faxe. Jeg har noget Faxe og rom, man. Dårlig style. Ej, det dur ikke. Ej, jo, brother, hvad sker der? Prøv at spørge din fætter hernede, om du ikke kan... om du ikke lige kan hente din klub. Tak, man. Så snakker bare videre, ikke? Hvad spurgte du om? Jeg kan ikke huske det. Hvad mangler der i det danske byliv, mand? Ude at komme til at spille eller shit. Nogle flere undergrundsfester, det kunne være sejt. Har du været med til sådan nogle piratfester dengang? Ja, en gammel nok til det? Hvor gammel er du nu? Jeg er 23. Okay, du er stille og roligt gammel alligevel. Jeg troede, du var lidt yngre, faktisk. Mm. Det er fordi, du kender min søster, så altså, jeg tror måske, du var på hendes alder. Mm. Tror du? Ja. Lad mig sige noget mere om det. Jeg siger ikke mere. Hvis du vil sige det. Hvad siger du? Ej, både hiphopmæssigt, men også kan man sådan elektronisk nogle flere undergrundsfester. Hvad er en undergrundsfest for dig? Hvad er betegnelsen af det? Hvor der ikke rigtig sådan er nogen... Det tager en halv time for at hente cola, man. Kom nu. Så er der cola. Åh, vi ligger lige herovre. Ja, fortæl bare videre. Hvad er en undergrundsfest? Jeg synes, en fed undergrundsfest er, hvor der ikke er så meget kant, og der er ikke så mange normer, altså. Okay, vi starter lige forfra. Vi skal lige fjerne det der skærm, okay? Shit. Så tager vi den lige om to skubber. Åh, er du dum? Hvordan var det overhovedet muligt? Var det fordi, jeg lagde den sådan her? Ja, det tror jeg. Så jeg har fået for meget booze allerede. Er du dum? En god griner, det der interview, det er. Du er ikke sur på dig, hvad? Hvad? Undergrundsfester. Hvad mener du med det der undergrundsfester? Hvor der er altså bedste undergrundsfest, eller hvad? Hvad er betegnelsen af en undergrundsfest? Hvor der ikke rigtig er sådan noget, kan man sige, nogle kant regler eller normer for, hvad der skal spilles, eller hvordan det skal spilles, eller du ligesom også har en bar, der du skal få til at køre rundt samtidig, og at ligesom promoterens fætter lige skal komme op og lige holde øje, om tingene dur lidt og sådan noget. Ja, den er hård, den der. Det der måder, hvor det ligesom bare er festen i festen for dem, du har booket. På den der måde, om det så er hiphop, om det er elektronisk, eller hvad det er, men at du kommer for festen. Ja. Det kunne jeg godt tænke mig lidt mere. Det kan godt blive lidt... Har du været til piratfester? Klubish. Det har du spurgt mig om. Det har jeg. En gang. Ja, men vi tager det på, vi klipper okay. Det sammen. Vi klipper det sammen. Det kan godt en være, gang. Jeg var ikke så gammel. Jeg tror, jeg har været 19 år. Jeg spørger lige igen, okay? Har du været til piratfester før? Mm. Ja. En gang. 19 år, cirka. Bare for at opleve det. Og det var, sådan, altså, det var så varmt, man ikke kunne få ilt. Altså, det var virkelig, virkelig hardcore. Hvor var det henne? Jeg tror, det var... fuck, var det? Det var, jeg tror faktisk, det var Martinik, der stod for det. Han var med til at stå for det. Okay, Martinik, ja. Ja, så er det nu... Ja, okay. Jeg kan ikke huske præcis, hvor det var, men det var sgu en meget fed fest. Der var lidt for mange DJ's måske, men ellers var det ret nice. Okay, sindssygt. Martinik, piratfest lige pludselig. Ja, okay. Har du spørgsmål til dig selv?
Nej. Nej, du skal tænke sådan, okay, hvorfor har du ikke spurgt mig om det her? Sådan tænkte lidt om. Hvorfor har du ikke spurgt mig om noget med Tinder? Det har du gjort med alle de andre. Det er dine ting, sådan der. Okay. Hvad hedder det der andet, som ikke er Tinder? Det der, hvor man går forbi en anden? Ah, han har den derovre. Han er ikke Tinder, men han har appen. Hvad så var det? Han har snigeren herovre. Han faldt lige i fælden. Det skal klippes ud, så kæresten ikke ser det der. Har du appen? Ja, vi kan jo ikke se, hvem det var, der svarer jo. Nej, det har jeg. Hvad? Nej. Har du Tinder? Jeg har haft. Okay, jeg har også haft det i 2-3 dage, ikke? Men lad os lige høre om, hvad der skete på Tinder. Det, der skete på Tinder. Var der action, eller? Ja. Det var der, da man havde det. Du har det jo for en grund, jo. Hvad skriver du? Det var med det samme. Sådan der. Hvad skriver du som det første? Jeg bruger mig ikke så meget om at skrive selv. Altså, du vil gerne have, at de skal skrive, ikke? Jo, altså hvis... Ved jeg ikke. Så... Hvis der er lir i luften, så er det ligesom det. Hvor mange beskeder når du at skrive, indtil du stakker dem? Shit, det ved jeg ikke. Femmer? Hvad så, hvordan går? Jeg er rigtig dårlig til Tinder. Jeg skal ikke på at... Jeg er den dårligste. Hej, har du haft en god dag? Jeg har haft det i 3-4 dage. Jeg er fucking dårlig til det shit. Fordi jeg ved ikke, hvad jeg skal skrive med folk, jeg ikke kender. Du ved sådan der. Nej, hvad så? Og så, du ved, man har Tinder i princippet, tror jeg, på grund af, at du gerne vil finde en ny en eller anden, ikke? Man vil gerne være lidt aktiv. Og så får du trip, du ved, så har du skrevet 5-6 sætninger frem og tilbage med hinanden, og så siger du, det er bare generelt også i livet, jeg vil hellere mødes med folk. Så du ved, så skriver jeg et eller andet, skal vi til byen eller møde, eller, ej, hvor tror du, jeg er? Okay, jeg skal skrive 30 beskeder, før du selv opfinder dig selv anderledes i forhold til... Jeg har slet ikke lyst til at få det igen nu, når du siger det sådan der. Er det ikke rigtigt? Jo. Så hvor mange gange har du stakket på Tinder? Shit. Det er fucking ikke. Det ved jeg sgu ikke. Måske én gang. God rand. Men hvad fanden var det? Det er det. Det var bare det, faktisk. Du er fuldt på. Du er, bro. Tak fordi du måtte komme. Sidste spørgsmål. Hvad er en god DJ for dig? Jamen, har jeg stillet dig det spørgsmål? Nej. Okay, så bare fyr den. En god DJ for mig er en, der selvfølgelig, ligesom de andre drenge også har nævnt, både er teknisk dygtig og god til at læse i crowd, men også kan introducere noget nyt hver gang. Ja. På en fed måde, synes jeg. Altså, selvfølgelig, man skal kunne spille efter sit crowd og crowd-please lidt og sørge for, at der er gang i gulvet og at din overgang sidder on point. Ja. Men også kunne introducere noget nyt musik. Lige flette det ind, for eksempel, hvis du spiller et eller andet kendt nummer. Ja. Og så sørge for, at okay, nu har jeg måske lige kørt den rimelig sikkert noget tid. Nu kan jeg måske godt lige gå lidt på vippen og få noget nyt af. Må man gerne lave det der full remix, som Fabian spiller altid, som jeg altid dræber ham for? Altså, hvor jeg bare tror, der kommer lige pludselig den der YG, man nigger lige pludselig. Jeg tænker, spil lige den der originale sound. Det er sådan, de gør, når jeg rejser til Balkan, ikke? Mm. Så tror du, de skal spille en eller anden sindssyg hiphop, og de spiller næsten aldrig hiphop eller noget. Så bliver man bare glad. Så lige pludselig kommer der bare et eller andet trap house remix oveni, så står du bare sådan der og kigger. Alle står og kigger på hinanden og siger, nej, det var bare ikke den, jeg skulle høre. Er det okay at spille det der full remix track til? Ja, hvis det passer ind, hvis crowdet er til det, og hvis altså stemningen er til det, så kan du godt gøre det. Ja, jeg godt føler. Altså hvis klubben er helt pumpet, den er helt varm. Ja. Altså så kunne du godt lige lægge. Varm til den, ja. Skal du lige lave en lille beatbox inden vi slutter af? Nej. Kom. Nope. Så jeg laver den til at bum, tjik, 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 tjik. Yes. Salut. Vi ses.